Hej, jeg hedder Ramesh, jeg er 37 år gammel, og det her det er min stemmeprøve. Satans, det er mere koldblodet end selv hjemmismanden. Og der kører han! Vi går hele vejen for at afdække en side af odderen Svend, du aldrig før har set. Jeg holder den lige som en odder vil gøre det. Jeg ved, du kopierer mine DVD'er. Hvor brænder du dem? Der kommer arkeologer langvejs fra og begyndte at grave, og de er sgu endt med at spærre hele vores gård af, og det siger de fra vikingetiden. Skal jeg rulle en for dig? Jeg plejer at rulle for min mor. Hvad med, om vi fra nu af begynder at opføre os som ansvarlige voksne? Slut med de åndssvage drengestreger. Nu er vi voksne og fornuftige. Undskyld, jeg kan ikke holde det ind længere. Vi har virkelig dummet os! Jeg er din fader, og den kære kvinde, som du har forhånet med din sjofle fødsel, er din moder. Hvis du har brug for kærlighed, så beder jeg dig om at finde den andet sted. Din egoistiske dreng, du spiste det hele! Det hele er din skyld! Hvad leger I? Det ser svært ud. Kom med, så kan I se det. Splatterblod indvold. Det er den officielle Splatterblod hjelm. Det er min Splatterblod tegneserie. Snacks. I tager bare for jer. Det er min fiskefyr. Og det er Brian. Det er virkelig svært. Seriøst? Jeg vil ikke fornærme nogen, men hvis vi ikke kan klare det, hvad er chancen så for at... Du klarede frisag, muchacho.